Vi vil nu gennemgå henholdsvis den danske politiske slutningsproces og den amerikanske. Herefter vil vi diskutere og sammenligne dem. Den her model, I ser på skærmen lige nu, er den danske beslutningsproces. Her ser vi nogle instanser. For det første har vi Folketinget, så har vi regeringen og ministerne, samt interesseorganisationer. Når der skal stilles et nyt lovforslag, er det initiativfasen, vi befinder os i. Der bliver altså nogle organisationer, der definerer, at der er behov for et nyt lovforslag. Og det kan fx være, at der er en miljøorganisation, der definerer, at der er behov for en ny lov omkring affald eller andet. Derefter så udarbejder de ligesom en formulering af, hvad det egentlig er, den her lovforslag skal gøre. Så bliver lovforslaget forberedt. Det sker herovre i den her forberedelsesfase. Og det sker fx i en kommission eller et udvalg, som fx, hvis det er fx et miljøforslag, kan de sidde og forberede med nogle statistikker og nogle løsningsforslag for, hvordan man kan skaffe sig af med affald. Herefter kommer den over beslutningsfasen. I beslutningsfasen har man første behandling. Det behandles simpelthen i nogle stående udvalg. Og det vil altså for eksempel de interne udvalg, der findes i vores Folketing. Så er der en betænkningstid, hvor man kan i sine partier kan snakke om, man ønsker at stemme for eller imod det her lovforslag. Så kommer anden behandlingen, hvor man kan stille de ændringer, man har lyst til i forhold til forslaget. F.eks. hvis der skal være kvoter, eller der skal være en vis beskatning på noget af det affald, hvis vi snakker om miljøforslaget, kan man ønske, at det skal fjernes, og så skal man diskutere det videre. Og så det kan så også komme videre til udvalgsbehandling, det vil sige, at man har miljøministeren, der skal sidde og behandle det. Og til sidst, så skal der så stemmes om, hvorvidt forslaget skal frafalde, eller det skal fortsættes. Så har man tredje behandling, hvor man igen stemmer, og så bliver det vedtaget. Så er der den her fase, implementeringsfasen, og det betyder, at man ligesom implementerer det i samfundet. Det vil sige, at det bliver ministerne og andre myndigheders opgave at gennemføre loven. Det kunne fx være, at der skulle fra kommunens side pålægges alle borgere en beskatning i deres kommune, efter hvor meget affald de smider ud. Så er det altså kommunens opgave at formidle den her beskatning ud til borgerne i kommunen. Samtidig ser man herover, at Folketinget er dem, der tager sig af den her behandlingsfase, mens det er regeringen og ministerne, som er i gang med den kommissionsarbejde, og ministerne og interesseorganisationerne, der både behandler, at der stiller behov for lovgivningen, og som også stiller, der er også dem, der skal udføre forslaget. Vi vil nu gå videre til at kigge på det amerikanske system. Hej, fuck. Det er det perfekt. Det er spurgt, det her er fraklip. Fraklip. Nu kører vi. Okay. Det amerikanske lovforslag er en lille smule anderledes. Som vi ser her. Hvis jeg kan zoome. Fuck. Okay. Der skal stilles i to kammer, fordi i det amerikanske kongres består jo både huset og senatet. Man stiller altså lovforslaget i begge kammer, og det kan stilles, det samme lovforslag skal stilles i begge kammer, men det kan også blive stillet i en kammer og blive ført videre. Lad os starte med at gennemgå, hvordan det foregår i huset. Lovforslaget det sendes til udvalg, ligesom i Danmark, hvor man simpelthen ligesom undersøger, hvordan man skal lave det her. Der er høringer, og man kan forandre det, der ligesom er blevet stillet. Og så udvalgene skal så sige, om de ønsker at stemme videre om det her. Hvis der bliver sagt nej, ryger forslaget ud. Det bortfalder altså. Hvis de så stemmer ja, så er der den her vote committee, som kan bestemme, om forslaget må diskuteres ind i salen, i husets sal, repræsentanternes hus sal. Hvis de siger nej, bortfalder forslaget. Hvis de siger ja, så kommer forslaget videre. Så er der en debat, og der er det så, at der skal man have et flertal af medlemmer, der synes, at man skal have en afstemning om forslaget. Der kan altså godt sidde sådan, at hvis der er et undertal af medlemmer, der ikke ønsker en afstemning, så kan det helt lade være med at blive stemt igennem. Man kan selvfølgelig stemme både ja og nej til forslaget, når den er til afstemning, så egentlig er det samme, lidt dobbelt proces omkring samme princip. Så kommer vi videre, hvis der så bliver stemt nej til det her, så ryger bortfælder forslaget igen. Hvis der bliver stemt ja, så skal man så i begge kammer, det vil sige, det er både senatet og huset, der skal 2/3 af stemmerne være for lovforslaget, og så bliver det en lov. Hvis vi lige skal gennemgå det, der sker indtil senatet, hvis i senatet indtil den her 2/3 fremstemning, så er det, at man sender lovforslaget i udvalg, ligesom man gjorde her,
Og så kan man afhøre høringer, altså spørge nogle personer, f.eks. miljøorganisationer, hvad de synes om det, tilføje og forandre det, altså man kan rette i for eksempel, hvor meget beskatning der skal være på det, og de sætter sig også med, om man synes, at lovforslaget skal sendes videre. Der bliver, hvis der bliver stemt nej, ryger det ud, og ellers bliver der stemt ja. Så kan der være debat, hvor man skal, der skal der være debat. Efter en debat skal man til flertallet tiltale i medlemmerne. Flertallet af medlemmerne bestemmer, om der skal være en afstemning. Hvis de siger nej, bortfælder forslaget. Hvis de siger ja, så skal man sammenligne de to forslag, altså det fra huset og det fra senatet. Og hvis de er identiske, så kan man præsidenten underskrive det. Og hvis præsidenten har underskrevet det, hvis præsidenten har underskrevet det, så bliver det sat til lov. Man kan se, så er der masser af muligheder for, ja, at det ryger ud. Men man skal være klar over, at i USA kan det ikke lade sig gøre at få et lovforslag igennem, hvis det ikke både bliver stemt igennem i huset og senatet. Og det gør jo så, at altså, hvis der fx er to uidentiske lovforslag, kan den ikke blive stemt videre til præsidenten. Og præsidenten har igen her ligesom den sin endelige magt. Det er ligesom ham, der kommer til at sidde og blive bemyndiget på lovforslaget. Samtidig, hvis nu lovforslagene ikke var ens, så er der også en komité, som afklarer forskellen i lovforslaget, og så bliver det hele sådan tilbage igen. Altså man kan sige, hvis man kigger på de to processer, så er det danske noget mere gennemskueligt, fordi vi ikke har de to kamre. Men samtidig kan man sige, at det danske, det har større ændringsmuligheder i forhold til den her behandlingsfase, vi har. Det gør jo så også, at vi igennem det kan, altså lovforslaget kan i praksis talt godt være et helt andet lovforslag, end det som blev fremstillet af interesseorganisationerne. Hvor i de amerikanske, der er det så den her med, at et lovforslag for begge huse er identiske. Altså om der er blevet ændret noget heroppe, som ikke er blevet ændret hernede. Det gør så, at lovforslaget skal sættes tilbage, hvis den her komité finder det muligt. Man kan også sige, at forskellen er, at det er noget nemmere at få en lov igennem i Danmark. Der er ikke så mange instanser, der skal igennem. Ja, og samtidig skal man også forstå, at der er ofte stor flertal for, at lovene ikke skal stemmes igennem i USA i forhold til, hvordan det er i Danmark. Fordi vi egentlig ofte har stor enighed omkring for eksempel forslag omkring finanspolitik eller andet. For eksempel om finansloven bliver næsten altid stemt igennem. Og det var, hvad gruppe 1 havde til jer, så det håber vi, I nød.